velkommen til i dag. Godmorgen alle sammen. Kan man måske stadig godt sige det. Jeg valgte at sove til klokken 10 i dag. Så klokken den er 11:30 nu. Jeg har lige haft en lidt slow morning her. Jeg har været i bad, gjort mig klar. Men i dag der er det onsdag den 6. oktober 2021. Og i dag der føler jeg lige for at vlogge. Fordi i dag der sker der nogle lidt forskellige ting. Her om en halv time cirka klokken 12. Der kommer Victoria faktisk forbi. Den gode gamle Victoria Garber. Jeg har ikke set hende i... ved ikke, hvor lang tid. Sådan, vi har kontakt og skriver med hinanden og sådan noget der, men vi har bare ikke set hinanden i 100 år. Men hun kommer forbi, fordi hun godt vil give mig nogle smykker fra hendes smykkevirksomhed Garber. Og nogle smykker, som virkelig er efterspurgt, det er mine øreringe her, og de er altså fra Garber. Det er de her Luna Crayola, tror jeg hedder. De hedder i hvert fald Luna. Så hun har været så sød og vil give mig nogle af hendes smykker, så det er jeg mega glad for. Og så får vi også set hinanden, og hun ser min lejlighed og sådan noget, så ja. Derudover så skal jeg have solgt en masse af mit tøj inde på den app, der hedder Thais. Så den kommer jeg også til at snakke lidt om og vise jer, sådan, hvordan det fungerer og sådan noget der. Det kunne være, at nogle af jer måske sad derude med noget tøj, som I godt lige kunne tænke jer sådan at sælge. Jeg føler altid, der er noget tøj, man ikke rigtig går længere med, så måske kunne få et nyere liv et andet sted. Det kunne også være, at nogle af jer er interesseret i at købe noget tøj fra mig, så kan I i hvert fald hoppe ind på min Thais-profil. Og så senere i dag, der skal jeg til et event, som Simone Wulf holder med et smykkefirma. Jeg ved, det er oppe ved Klampenborg i Dyrehaven, så der skal jeg også lige med et tog derop. Og ellers så er jeg jo i gang med at søge assistent. Jeg har fået så mange mails. Nu kan jeg ikke lige vise min computer, hvor det står, fordi der er rigtig mange navne over det hele. Men jeg har fået så mange ansøgninger. Jeg tror seriøst 100 ansøgninger. Nu kommer Livgarden. De kommer hver dag cirka på det her tidspunkt. Okay, de har gang i den i dag. Morgenmad. Fuldkorns håndværkere. Øko. Jeg køber dem bare i Netto, og de smager så godt. Så det her er mit nye workspace. I love it. Ej, vi ligner de små rollinger, vi var engang. Jeg er vokset op på YouTube med dig. Ja, og omvendt yeah. Med Louise. Og vi har også Petra herinde. Hej Petra. Nå, men Victoria og Petra, de kom lige forbi med en masse godter ind fra Garber. Og jeg får også fra nu af alle nyhederne fra Garber. Mm. Så det er mega tak og beæret over. Det var godt. Ja. Vi er jo bare glade for, at du kan lide det. Ja, det kan jeg. Og de har jo fået kontor lige herhen ved siden af mig, så jeg håber da, vi kan tage en frokost sammen på et tidspunkt. Jeg tænker, når vi er så tæt på hinanden, så bliver man jo næsten nødt til det, ikke? Selvom jeg ikke helt har lyst med det. Altså. Så bliver man altså tvunget til det, jo. Så det var hyggeligt lige at besøg, jeg fik der. Ja. Nå, men nu har Victoria og Petra lige været forbi. Jeg har faktisk givet alle svar nu til dem, som søgte som assistent. Både dem, som ligesom er kommet videre, og dem, som desværre har fået afslag. Og ved I, hvor hårdt det er at sige nej til folk? Fordi der er nogen, der bare har sendt sådan noget tjusket. Her, hallo, hey, mit CV. Og så er der andre, der virkelig sådan er gået op i det. Men hvis jeg bare ikke lige sådan har følt mig fanget af det, eller hvis der har været nogle faktorer, der lige har spillet ind, hvor jeg var sådan, ah, det kommer ikke lige til at gå, så har jeg jo været nødt til at sige nej til dem. Og det er bare så hårdt. Jeg ville ønske, at jeg kunne ansætte alle, men det kan jeg ikke. Men i hvert fald, det er sådan, at dem, der har fået et ja, de kommer ligesom videre til sådan runde 2, hvor de så skal sende en video. Og hvis jeg stadigvæk føler sådan, at det kunne være interessant, og der kunne være et match, så kommer de så videre til sidste runde, som er jobsamtale hjemme hos mig i min lejlighed. I hvert fald, hvad er klokken? Jeg tror, den er 1:30 allerede. Ej, jeg skal seriøst stå lidt tidligere op, så jeg kan nå at få lidt mere ud af dagen. Men det er også det, når man er sin egen chef, så er der jo ikke nogen, der står og hiver i en, så er det lidt lidt, ja. Og jeg havde sgu ikke så meget at lave i dag, så ja. Noget, som jeg kan lave, det er, min stue er lidt blevet til et lager. Som I kan se, ligger der tøj her rundt i kanten, og det er behind the scenes. Det, som sker, det er, at jeg er jo i gang med at sælge ud af mit tøj, fordi jeg har simpelthen for meget tøj. Altså, herinde har jeg jo mit rum. Så det her, det er min tøjbutik. Og det er jeg selvfølgelig mega glad for. Men ja, når man ligesom er i det erhverv, som jeg er, så får man vildt meget tøj ind, og derfor er der også en masse tøj, som ligesom skal ud. Og jeg har det sådan, at hvis jeg ikke er gået med det i over et år, så kommer jeg heller ikke til at gå med det. Så det, der ligger herhen, det er ting, som jeg har fået taget billeder af, og som egentlig bare venter på sådan at blive solgt. Og det, som ligger her, det er ting, som jeg skal tage billeder af. Og jeg vil faktisk gerne lige vise jer, hvordan man gør. Det kunne jo være, at nogen af jer, I havde tænkt jer, at I godt ville begynde at sælge tøj. Så min anbefaling er i hvert fald at sælge
sælge det ud på Thais-appen. Jeg synes i hvert fald, at Thais-appen den er ekstremt smart, og jeg kan lige screen record her, så kan I lige se, hvad jeg laver på min telefon imens. Men lige når man kommer ind på appen, så kommer man ligesom ind på sin startside, og det der er ved Thais, det er, at den er faktisk bygget lidt op ligesom Instagram. Så det er ligesom en sellout med Instagram-format. Og det første, jeg lige ser her, det er Emilie Malou, der er i gang med at sælge et skab. Man har ligesom en profil inde på Thais, og som I kan se, ligner det rigtig meget Instagram. Og hvis vi går ind på min profil her, så kan I også se, at jeg har både profilbillede og hvor mange følgere jeg har, og jeg kan selv følge folk. Man kan se her, at jeg følger lidt forskellige, blandt andet Emilie Brytting og Freja Weber og min veninde Emilie. Og det her, det er så alle de ting, som ikke er blevet solgt endnu. Og så her nederst, der er der så en masse ting, som jeg har fået solgt, og så kommer der ligesom sådan en rød solgt market over. Vi kan også gå ind på udforsk, og det er også det, som er mega fedt, hvis man lige sidder og keder sig lidt, eller tænker, at det kunne være, at jeg lige skulle finde noget lækkert genbrugeligt tøj. Så har de ligesom den her udforside, og det er både der, hvor at nye drops kommer op, og du ligesom kan søge meget mere i alt det her. Du kan også gå ind under nogle kategorier. Det kan fx være, at du leder efter en kjole, og så kan du ligesom ind under kjoler, og her kan du så se alle de kjoler, som ligesom bliver solgt. Der er en Ganni kjole her. Ej, den har jeg, og den er jeg så glad for. Det er der en, der sælger her. Så der er altså 36. Fedt. Så kan man ligesom gå ind her. Ej, hvor er den her pæn. Okay, mami. Det kunne også godt være, at man er på udkig efter nogle tasker. Og så kan man ligesom gå herind. Der er både designer-tasker. Så man kan se her, der er en Stella McCartney til salg. Og der er alle mulige forskellige tasker. Prada, Balenciaga. Jeg har også solgt nogle forskellige tasker derinde. Og så er der også et chat-ikon, men den gider jeg ikke gå ind på, fordi der er rigtig mange navne og profilbilleder og informationer. Men der er i hvert fald sådan en chatforum, hvor folk kan skrive til dig vedrørende en pakke, og det er der, du har ligesom kontakt med dine kunder, og der du kontakter andre. Man kan også, hvis man synes, der er noget, der ser nice ud, så kan man også like det. Og som I lige så, så poppede der sådan en Thais Cash op. Og det er sådan nogle cash, som man får på at f.eks. sælge noget, eller lægge noget op, eller like noget. Og jeg har 56.000 cash herinde. Så kan man altså få sådan her lækre kuponer, som f.eks. gratis Viaplay i 2 måneder. Men jeg har i hvert fald benyttet mig af den der Viaplay, hvor jeg fik gratis Viaplay i 2 måneder, så det var mega fedt. Så ja, det var egentlig lidt, hvordan den her Thais app fungerer. Jeg har i hvert fald haft kæmpe succes med at få solgt en masse ting, også ting, som jeg ikke sådan lige troede, der var nogen, der ville købe, men så var der alligevel nogen, der ville købe det, og har skrevet til mig, at de blev rigtig glade for det. Og hvis nu du sidder derude og tænker, jeg vil rigtig gerne sælge mit tøj, men jeg ved bare ikke, hvordan jeg skal gøre. Sådan havde jeg det også engang. Jeg var fuldstændig lost med det. Hvordan fanden får jeg en pakke fra A til B? Jeg ved ikke, om nogen af jer allerede er familiar med den forsendelsesvirksomhed, der hedder Dave. Det er i hvert fald Dave, jeg altid har sendt mine pakker igennem, og det er bare mega smart. Hvis du har lagt noget op på Thais, og der er en, der går ind og byder på det, og du så godkender det her bud, så har forbrugeren ligesom købte, og de køber det også med fragt inkluderet. Men så har Thais simpelthen gjort det så nemt, fordi engang så skulle man selv sidde med sine kunder inde på Thais, og ligesom, hvad er din mail og telefonnummer, og selv sidde og skrive det hele ind inde på Daves hjemmeside, og købe de der labels og sådan noget. Men nu har Thais simpelthen gjort det så nemt, fordi når du har godkendt et bud, så med det samme kommer der bare den der nicifrede kode op, som er den her Dave-kode, og det er bare den, du skal skrive på din pakke. Det lyder seriøst for nemt til at være sandt, men det er sandt. Og jeg var bare sådan, thank god, det her er den nemmeste løsning, og det er så hurtigt bare lige at pakke en pakke og få den sendt afsted. Så jeg skal faktisk også pakke en pakke nu. Der er en, der har købt et blåt sæt, som jeg har fra Envy. Så det vil jeg lige vise, hvordan jeg får pakket. Min veninde Sille, hun er også lige begyndt at bruge Thais, så hun ringede mig også op og var sådan, hvordan sender jeg det her? Og så var jeg sådan, bare rolig, I got you. Så det viser jeg lige her. Nå, men det er det her blå jogging-sæt, som der er en, der har købt fra mig. Og så skal du egentlig bare bruge en pose. Jeg havde tilfældigvis lige en Envy-pose. Og ja, det er jo bare godt, så får man genbrugt nogle af de plastikposer, man får rundt omkring. Og så skal du bruge tape. Og sådan noget her tape, det kan man få i sådan nogle boghandlere. Jeg køber altid mit tape i Arnold Busk. Og den her mega smarte tape-ruller, den har min mor fundet til mig i Silvan. Eller sådan en sådan noget byggemarked-halløj. Den er så smart. Nå, men det som jeg gør, det er, at jeg lige folder det sammen. Jeg er ikke så god til sådan noget her, faktisk. Og så folder jeg det lige op her. Og så tager jeg min tape-rulle, og så skal der egentlig bare tapes. Så har jeg pakket pakken sammen, og ja, altså de bliver ikke lige de flotteste, men altså. Dernæst så går jeg så ind på min Thais-app og ligesom finder den her ordre. Og der har Thais så med det samme. Lige så snart jeg accepterer budet,
selv den her nichefrede davekode. Så den skriver jeg egentlig bare lige ned på det her lille hvide stykke papir. Så jeg lige skrevet det ned, og så placerer jeg det lige på min pakke, taper nummer og fast. Så er min pakke faktisk bare klar til at blive indleveret et davested. Wow. Så er min pakke egentlig bare klar til at blive indleveret et sted, hvor de ligesom sender davepakker. Så afleverer man bare pakken. Du skal ikke gøre mere. Din pakke er fremme virkelig hurtigt. Og på torsdag der ligger jeg altså en lille Instagram-billede op, som er en giveaway. Og der udlodder jeg altså 5 vindere. Og hver vinder, de vinder et gavekort på 1000 kroner, som de kan bruge inde på Thais. Så det er mega fedt, så hold øje med min Instagram på torsdag. Okay, men jeg har seriøst de sygeste anbefalinger til jer. Til alle jer, der godt kan lide lidt krimi, hear me out. Wow, I balancerer på mit knæ lige nu. Det første anbefaling, som er det, som jeg er i gang med at se lige nu, det er et program, der hedder Nogen ved noget om Emilie Meng. Og det kan ses på Discovery Plus. Og den er seriøst så spændende. Jeg er i gang med episode 3 nu. Der er kun kommet 3 episoder op. Men det er så spændende. Jeg har været fuldstændig inde i den her sag om Emilie Meng, og jeg synes, det er helt crazy, hvordan at man ikke har sådan kunne finde ud af, hvem gerningsmanden er. Jeg har også hørt alle mulige podcasts omkring det her. Jeg har læst bogen, og ja, jeg er ret into den her sag, og jeg glæder mig til den dag, hvor den rent faktisk bliver opklaret. Der er blandt andet en mand, der er med, som har sagt, at han har siddet inde i fængsel samtidig som Peter Madsen, altså ubåds. Madsen. Hvad Madsen? Lad være med at tage mit efternavn og bruge det, bare fordi du er sindssyg. Ham her manden, der har siddet inde med Peter Madsen, han siger så, at han har altså snakket med Peter Madsen om, at Peter-fyren, han i sommeren 2016 havde kidnappet en pige ved Korsør station og dræbt hende og lagt hende ved en sø. Der er rigtig mange, der tror, at det er Peter Madsen, der har gjort det her ved Emilie Meng. Også fordi Peter Madsen er kendt i Korsør og sådan noget, så det er simpelthen så spændende. Derudover så har jeg også en anbefaling, og det er Kastanjemanden, som er en Netflix-serie. Den er dansk. Dansk krimi. Jeg elsker dansk krimi. Det her, det er bare next level dansk krimi. Den er så god. Det er 6 afsnit. Det var lige knap om en time. Og jeg slugte resten af serien i går. Altså, shit, den er god. Den er virkelig god. Den kan også godt anbefales. Så nu vil jeg lige se resten af episode 3 på den her Nogen ved noget om Emilie Meng. Play. Nu er klokken 20 minutter over 3, og jeg skal ud af døren her lige om lidt, fordi jeg som sagt skal til et event. I just need something on my lips, fordi jeg har lige fået en bid frokost. By the way, overvej den her taske. Er den ikke flot? Det er en Prince Scooter PS1 Medium Bag, og så er de i ruskin. Jeg har faktisk fået den i reklamegave af en vintage side, der hedder 2XMI, et eller andet. Kan helt klart anbefales, den er så pæn. Og igen, genbrug. Sådan noget her kan man jo også finde inde på Thais. Solpuder. Den her fra MAC, Give Me Sun. Altså, den giver dig bare lige det, som du ikke lige har. Sunkissed look. Og den her highlighter fra Tromborg, som er deres Baked Minerals Golden. Det er seriøst den flotteste highlighter. Nå, men inden jeg går ud af døren, så kan jeg lige vise eller fortælle, hvor mit outfit er fra i dag. Jeg har de her hvide jeans på, og de er faktisk fra min egen kollektion med Naked. Og min blazer, jeg har på her, den ternede, det er altså også fra min egen kollektion med Naked. Og det er faktisk sådan, at inde på min Thais profil, der sælger jeg også noget tøj fra min kollektion med Naked. Men det er bare fordi, at jeg har fået 2 af nogle slags, og der er nogle par, jeg ikke lige bruger så meget, og sådan noget. Der kan jeg altså også hoppe ind og finde noget lækkert fra Louise Madsen X Naked. Og ellers har jeg den her top på, som også er fra Naked. Jeg har min store mørkebrun coat fra Weekday i sådan noget uldmateriale. Jeg købte den dog for 2 år siden, så jeg ved ikke, om den er der. Og så har jeg min flotte Prince Shuler bag på. Yes, så jeg er egentlig bare klar til at gå. Til Klampenborg station. Sagen er den, at jeg havde misforstået adressen Dyrehaven 7 og Dyrehavevej 7. Så jeg havde tastet Dyrehavevej ind, og det ligger lige ved stationen. Men så finder jeg ud af, at det er Dyrehaven 7, som ligger altså 17 minutter på gåben væk herfra, inde midt i Dyrehaven. Så ja,
Nu kommer jeg for sent, og jeg hader sådan noget her. Jeg hader det. Og jeg er sådan der, har prøvet at bestille en taxa, men der sker ikke noget. Hvorfor skal man også misforstå sådan noget? Så nu krydser jeg fingre for, at der lige pludselig dukker en taxa op. Okay, så update er, at jeg fik fat på en taxa, men den kunne først komme om sådan et kvarter. Og Simone skrev til mig, at det kun tog 10 minutter at gå. Selvom den siger, at det tager 17 minutter, så vælger jeg altså bare at gå. Og der står, at jeg skal igennem bakken. Så ja, nu vil jeg gå derhen. Prøv at se, hvor tæt på den er mig. Hej. Og den har en familie. Vlogging with my friend. Jeg har helt glemt at opdatere nu, hvor vi er til det her event. Men vi har været inde og fået noget lækkert mad, som vi så. Og nu sidder vi faktisk i 2 hestevogne. Jeg har æren af at sidde her med Signe, Emilie og Lou. Hej. Hej. Nå, nu er jeg lige kommet hjem fra event, og det var simpelthen mega hyggeligt. Det er som sagt Simone Wulff, som har lavet samarbejde med et smykkebrand. Og det var et mega fedt event, der blev afholdt i Dyrehaven. Sådan en lille restaurant-kro-agtigt. Det var mega hyggeligt, og sådan solen skinnede, så lyset faldt flot ind og det hele. Og jeg fik også en rigtig god lang snak med alle de gode gamle kollegaer. Emilie Britting, Lou Living og Signe Krav. De var simpelthen søde piger. Jeg havde lige en livshistorie storytime, jeg fortalte til dem. Og de var bare så opslugt i historien med at være sådan, okay, du er nødt til at fortælle mere, når vi kommer ud på hestene. Og det var søde piger og mega fedt altid lige at få sparet med sine YouTube-kollegaer, som laver det samme som en selv. Fordi der er ikke andre, der kan forstå en bedre. Vi fik en lækker goodie bag her med nogle produkter. Jeg skal lige prøve at vise det smykke, som jeg fik. Meget flot ørering. Ej, jeg glæder mig først til at lægge mig her og sove. Klokken den er lige om lidt 9. Og nu har jeg altså haft jeans på i for mange timer. Og jeg er først blevet sulten nu. Sådan kender I det der, I er sultne, men I har ikke noget, og I har heller ikke lyst til noget. Men jeg smager rumler. Hyggetøjet på. Ej, jeg skal vaske tøj i morgen, kan jeg se. I morgen, der vil jeg vaske tøj, og jeg vil bage en kage. Det er, hvad der skal ske i morgen. Det glæder mig til. Ej, hvis I har set hele vejen her til min vlog, så gå ned i kommentaren og skriv. Gå ned i kommentaren og skriv hoste. For der er så mange, der hoster lige nu, og jeg er en del af dem. Håret op. Af med makeup. Okay. Jeg ligger lige her i min sofa. Jeg har taget min pude og dyne med. Og jeg har fjernet min makeup. Og jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg har fået sådan bumser rundt omkring. Jeg tror måske, det er fordi, jeg får menstruation lige om lidt. Min mave, den rumler simpelthen for meget. Så vil lige gå ud og se, hvad jeg har mig. Gud. Skulle man lave den? Jeg købte den jo i nødstilfælde, og jeg er sulten endnu. Så er der frysepizza og paradise. Nå, okay guys. Klokken den er lige blevet midnat, og jeg har seriøst bare siddet og stenet TikTok. Det er simpelthen tidsfordriv. Lige pludselig så er klokken bare sygt mange. Men inden jeg går i seng, så vil jeg lige prøve den her Pure Self Tanning Sleep Mask. Som er sådan en, man burde tage på ansigtet, og så sådan, er det sådan en selvbruner. Sådan en, så bliver du lidt tan i ansigtet over natten. Jeg har renset min hud og sådan noget. Og i morgen, der skal jeg spise frokost med Maja. Så det glæder mig til. Maja er fotograf, og nogle gange, når hun er herinde i byen, eller sådan i indre by, så plejer vi at spise frokost, fordi hun holder til lige nede ved Rundetårn. Nå, så tager jeg lige den her af, og tager lige min hals area. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med i den her video. Det var en lidt hyggedag med mig. Det var sådan en lidt, ja, tag med mig til event. Bare hyggeligt med mig. Så jeg håber, I kunne lide den her vlog. Og så ses vi forhåbentlig i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej!